Vi er kommet til sidste dagen af COP26 topmødet her i Glasgow. Vejret er blevet noget dårligere, og bagved os der er der også begyndt at trække op til lidt mere uvejr i aktivistrækkerne. Der har været en rimelig rolig stemning. Politiet har ikke haft særlig meget at lave, men der er begyndt at være antræk til, at der kommer gang i gaden nu. Vi vil forsøge at gå ind og snakke med nogle af de forskellige aktivister, der er kommet fra hele verden for at finde ud af, hvad deres krav til COP26 er, og hvad de føler, der er kommet ud af det her topmøde. Jamen, vi har taget over både for at stå inden for murene med magthaverne og stå udenfor og lave protester og demonstrere mod den fuldstændig utilstrækkelige klimapolitik, der bliver ført i verden. Ja. Hvor langt der er. Vi siger hele tiden derinde, hvor langt der er mellem, hvad videnskaben siger, vi bør gøre, og hvad de rent faktisk er ved at gøre. Så det er sådan vores rolle som unge og som stor bevægelse i Danmark at sige, vi vil virkelig gerne se noget andet nu. Ja, og med de ting, vi har set i de her drafts, der er kommet, så er det bare sådan, vi kommer aldrig nogensinde til at leve op til Paris-aftalen, hvis ikke der kommer nogle meget, meget stærkere tal og hårde ord i de her tekster, fordi det er så vagt og så udtyndet, og de er ved at fjerne fossil fuels, altså at de skal udfases, og det er simpelthen sådan, så når man det jo aldrig, det er jo det, der netop skaber klimakrisen. Ja. Så det er virkelig, virkelig forfærdeligt faktisk, det der vi ser derinde. Hvad tænker I om, nu har vi lige fået oplysninger om, at det næste COP, det kommer til at foregå i Sharm el-Sheikh i Egypten, et militærdiktatur. Ja. Og året efter det, der har de lagt det i United Arab Emirates, som I måske ved, verdens 7. største olieproducent. Hvad tænker I om de her COP-møder her? Altså, det virker jo ikke som om, at de tager det særligt seriøst på en eller anden måde. Altså man kan sige, jeg tror egentlig diplomatisk set, at det er godt, at vi har et sted, hvor alle verdens ledere kan mødes. Og det er virkelig svært for dem at blive enige, fordi de har så mange både moralske, politiske og økonomiske udfordringer og forskelligheder. Så jeg tror, det er godt, de mødes, men jeg tror virkelig også, der er nødt til at være nogle større alliancer mellem mange af dem, som vi ved godt vil den grønne omstilling, men som ikke rigtig viser, at de gør det. Og så er der brug for at være nogle sanktioner mod dem som måske bakker ud og obstruerer, når der skal endelig noget rigtig handling på bordet. Ja, og jeg tror personligt, at der er brug for noget systemforandring, hvis vi nogensinde skal få FN til at kunne lave en tilstrækkelig aftale. Altså, det som vi ser lige nu, det er simpelthen, at landenes interesser er alt for snævre, og altså, der er slet ikke samarbejdsvillighed. Det er tovtrækning over altså her, mens vi skal være her, ikke? Altså det er slet ikke godt nok. Altså. Og presset udefra er også det, som vi kan mærke derinde. Altså vi går jo ind på et mandat, som vi føler er unge mennesker og befolkning, så vi står et sted midt imellem at tro på, at det virker, og overhovedet ikke tro på, at det virker. Could you tell us a little bit about what's the main background for you traveling halfway across the world for coming to Glasgow? We came to Glasgow to bring the voice of the Pacific. These negotiations are important for us because without us being present here, a lot of the frameworks that are built within, a lot of the policy that's built in here is supposed to ensure the survival of our islands, and so we're here to try and advocate as much as we can for our people. Yeah. And you mentioned something about, in your speech before, the disparity between the activists inside and the fossil fuel industry. Could you expand a little on that? Yeah, so this year we discovered that there are over 500 fossil fuel lobbyists within COP who are accredited through different countries, and that's more than an entire Pacific delegation. And so for every one Pacific negotiator there are 12 fossil fuel lobbyists, and it becomes really difficult for them to try and negotiate for our future when the people they're coming against is just, it's like a David and Goliath story. Yeah. And how do you see the movements now that we've heard a lot of talk about the next COPs being in Egypt and in the United Arab Emirates? So obviously not a lot of space for activists to travel and make their voices heard. How do you see the future of the climate movements going forward? The movement plays such an important part around accountability, and I think it's important it has to go hand in hand. The people need to be banging down on the outside while people are fighting on the inside. And we know it's going to be difficult next year going into Egypt, and so we have to try as much as we can to take care of our activists who want to go there, make sure that they have the proper training, do our risk analysis and assessment before we get there, and ensure that we can show up and our people can show up there because it's important. We can't have negotiations without the activists outside. Je pense que c'est la 26e année que la conférence est organisée. Donc nous voulons vraiment qu'il n'y ait plus de conférences, mais qu'il y ait juste
viendra nous présenter ses actions qu'elle a fait et les résultats. Et qu'on ne soit pas toujours au même point chaque année, venir négocier. Pourquoi négocier alors que les gens négocient? Il y a des événements extrêmes qui sont là, ils négocient. Il y a la crise alimentaire qui est là, ils négocient. Il y a les feux qui sont là, ils négocient. Les inondations sont là. La réalité est là, pourquoi négocier? Pourquoi ne pas venir juste une seule journée? Chaque pays dit bon, je m'engage et point final. Donc la future de ce type de l'action, comme ici aujourd'hui, qu'est-ce que tu penses de la future de ça quand on voit plus dans la future avec les conférences de COP 11, 7, 6 et 8? Oui, comme je l'ai tantôt dit, si aujourd'hui, si on regarde un peu pour la COP 26, on voit que c'est une COP de la société civile. Cette année, la société civile est engagée parce qu'on est vraiment fatigué des conférences sans résultat. Donc si aujourd'hui la société civile peut faire avancer les choses, ouais, non, pourquoi pas? On est là, moi je viens d'Afrique, donc on va marcher, on va crier. Nous voulons un système qui change, pas un climat qui change. Ça c'est un système, ça, les négociations, donc ça doit changer. C'est probable, ça doit changer. D'accord. Ouais. Oui, merci beaucoup. Merci à vous. Solidaritet dækker klimakrisen med en klart venstreorienteret vinkel. Du kan følge med på Facebook, Instagram, Twitter, og så har vi samlet hele dækningen til dig på solidaritet.dk/COP26 også. Hvis du vil støtte vores fortsatte dækning af klimakrisen, så kan du gøre det på MobilePay 61 296. Tak.